Sådan. Det er jo det handler om. Og det er ikke fordi de feltsvinder, det kan I jo se. Lillesviskeren virker endnu. Der er ikke idiot på hende. Ja. Det er tydeligt at høre på jer publikum her, at der bliver givet gas her allerede i første runde. Det er godt at se. Der er en punktering, kan jeg høre. Ja, Jesper, det var det ikke. Sådan der. Ja. Skat, jeg har rent tøj til ham ude i bil. Nå, jeg skal bare tisse. Nej. Og tiden den går løstigt. Det var ikke længe, så er Marianne klar på hovedet her. Er der rent tøj? Kører vi på det sidste minut. 3 lange minutter. Eller 3 korte, det ved jeg ikke. Ja, det er en temperamentsag, Bent. Ja, nemlig. Sådan der. Der gik rundet og afslutning på første runde. Gik rækker hånd til de to deltagere. Ude i åbning på Mølboksning 2025. Og som sådan så var det japanere og franskmænd.